Kom så, hus far. Det var godt. Ej, det var godt. Ej, du var lidt dygtig. Ja, er de kommet? Hvor mange mangler der? Ej, det var dygtig. Ja! Ja. Det var godt. Ej. Ja, det har været noget muligt. Ej, det var godt. Shit, det var bare så. Ej, det var næsten ingenting. Godt. Ja. Ja, hvor godt. Ej. Ej, er det alle sammen? Det er undtagen dem, som skal dit. Ja. Ej, lav det i duen. Ja, hvor du er ned, så er man så dygtig. Det er ikke hende der, vi tjavler. Nej. Ja. Ja. Gide, far.